Så kom jeg herud. Good morning. I wish you have a good day at work today. Oh, he's so handsome. Look at that. He's getting ready for work. I can't sleep. This is what I go through every morning. Imagine. He'll be up in here every morning. Okay, so I have provided bed. Den er så dejlig varm. Jutland ligger 24 går til Nordhavn. Hej, så er jeg kommet på min arbejdsplads. Jutland er lidt i 5, og jeg møder ind klokken 5. Det bliver meget begrænset, hvad jeg kan vise jer her. Og det er jo også en arbejdsplads, så det bliver meget begrænset. Efter jeg har peget i fisk, så skal jeg lave mine sædler, altså pege bilen og tage af sted. Klokken er lidt over 6, og jeg er i Nordhavn. Bilen er peget og skal til Valsø. Klokken er lidt over 7, og jeg er kommet til Valsø. Hej Tobias. Jamen, hej dig. Og det er simpelthen, at jeg kan bedre lide at smøre med en ske med smør. Eller hvis der skal et eller andet blødt ost på, eller sådan noget. Hvad, Tobias, har du så også begyndt at spise suppe med en kniv, eller hvordan? Nej. Nej, dog ikke. Så det er ikke den anden vej rundt. Godmorgen, jeg er landmand, så jeg synes nemlig, at bassister det er utroligt dygtige musikanter. Jamen, nu er jeg guitarist, så det er som regel bassisterne, det hele det falder på. Altså, en bassist, han kan jo, han skal kunne hans shit, mens guitarister og trommeslager og sanger, de kan fake det, til de make det. Jeg vil bare give et eksempel på det. Kan jeg ikke lige prøve at høre dine tre yndlingsbassister? Billy Sheen og Gene Simmons og Hugh McDonald. Så bassisterne, de glemte musikanter. Jeg står alene med den mening, at jeg elsker kulde. Det er ikke noget bedre end folk, der har været ude at ryge i kulden, og så beder jeg dem om at putte deres hænder på min mave. Jeg elsker, når min kæreste eller min forlovede, hun kravler ind i sengen med de koldeste fødder, og så kravler de langsomt op under dynen, og så ligger de på min lår eller min mave. Jeg vil sige, at min familie er ikke lige så tilfredse med, at de spørger, om de vil tage deres hænder og putte på min varme mave. Jeg tosser med det. Tak, fordi du ringede. Og jeg har følt, at jeg var mærkelig. Klokken lidt over 8, og jeg er kommet til Kalamborg. Så er jeg i Holbæk. Nu kigger jeg lige lidt på en masse E-klasse. Fed bil. Klokken er lidt i 10, og jeg er i Tostrup. Så har jeg da lige en halv time pause. Nu ser Audi. Audis nye
Q3'er spørgsmål. Så har vi også lige den nye Q3'er. Så har vi også lige en af QS, hvem hedder den? Spørgsudgaven af Q5'eren. Audi A6 Avance. Det var da lidt kedelige biler, de har her. Som I kan se, så har de en masse at kigge på her hos Audi Gladsaxe. Så er min pause slut, og også tilbage til arbejde, så den kommer hjem og holder weekend. Ja ja, så har jeg fri fra arbejde. Jeg fik lige vasket bilen indvendig og udvendig. Og så nu skal jeg hjem til min mand. Min mor har fødselsdag i dag, så det skal fejres i aften. Så er jeg hjemme, men du tænker nok for før de her smagkager. Det får du at se nu. Den er til dig. Thank you. It's my favorite. Christmas treat. I like this treat. Thank you. So sweet.